Jamen, mod til at blive iværksætter, tror jeg egentlig mest, jeg blev presset ud i, at sådan var det bare min situation, var, at jeg skulle klare mig selv, og så måtte jeg ligesom finde en måde ud, hvor jeg kunne klare mig selv, hvor jeg kunne tjene mine egne penge og så videre. Så det gjorde, at jeg helt konkret måtte cut en masse udgifter, at jeg simpelthen lejede nogle værelser ud i min lejlighed, at jeg fik en mentor faktisk også, som kunne hjælpe mig med, hvordan gør man omkring alle de her ting. Det var sådan meget drastisk i virkeligheden fra det liv, jeg levede før, til at jeg lige pludselig skulle være iværksætter. Jeg tror, at det største udbytte, man får ud af at starte op som sig selv, er i virkeligheden, det siger mange jo også, og det er sådan lidt tærske, men det er den der frihed, man får til selv at bestemme. Man har ikke nogen chef. Man kan ligesom tage det i sit eget tempo. Det var enormt vigtigt for mig i forhold til den situation, jeg var i, at jeg havde den frihed til, at hvis jeg skal tjene penge, skal jeg tjene penge. Hvis jeg ikke skal, så skal jeg ikke. Jeg skal gøre det i mit eget tempo. Så kan jeg stå op, når jeg vil, men jeg kan arbejde om natten, jeg kan arbejde i weekenden. Der er ikke noget, der hedder mandag, men man arbejder bare, når man har lyst. Og det bliver typisk lidt mere end 37 timer, men til gengæld, så gør man det af egen vilje og lyst, og på eget tidspunkt også, hvilket også, jeg tror, er enormt vigtigt for mange. Jeg tror, det er enormt vigtigt, fordi Danmark tidligere måske har været meget lønmodtagermentalitet, og jeg synes, det er fedt, at iværksætteri er blevet meget mere populært. Der er mange flere radioprogrammer, der er tv-programmer om det, og jeg synes, det er enormt vigtigt det der med, at folk tager ansvar for deres eget liv, og at de kommer ud og prøver at skabe noget selv, for det giver simpelthen giver simpelthen en anden følelse og en anden livskvalitet, end hvis du er ansat. Det er der nogen, der trives bedst med, men jeg tror også, der er rigtig mange dygtige mennesker, som bliver kvalt ude at være ansat, som kunne have, men ikke tør tage springet måske. Og så tror jeg, det er vigtigt at vise, at der er altså andre mennesker, der også har gjort det her, og det ikke nødvendigvis er så svært.